Jeg er irriteret over den måde, vi lever på. At vi skal købe og eje alting selv. Det giver jo rigtig god mening, fordi det er fedt at have en masse udstyr. Men jeg synes, der er et behov for, at vi får ændret det her. Forestil dig for eksempel at have kvalitetsudstyr, som det her, til at kunne gøre rent, når du har brug for det. Eller kvalitetsværktøjer til at udføre det job, du skal have løst. Eller købe den nyeste teknologi, og så allerede året efter smide det ud, fordi der er kommet noget nyt. Det er jo åndssvagt. Vi ender med at bruge en masse tid på at researche de ting, vi kan købe, og alligevel så ender vi med at købe noget af dårlig kvalitet. Og det giver jo mening, hvis vi kunne låne, men vi har ikke råd til at købe alle de her ting, og det fylder rigtig, rigtig meget. Derfor så har vi lavet Reuse, som gør det nemt for dig at låne ressourcer af folk, du stoler på i dit lukkede fællesskab. Fordi vi ved, at vi danskere gerne vil dele, men vi ønsker ikke nødvendigvis at dele med alle. Så derfor har vi gjort det muligt for dig at låne ting af folk, du stoler på i et lukket fællesskab, som du selv bestemmer.